Hej alle sammen og velkommen til Blondie og Kinder. I dag der vil vi lave en yoga challenge. Så ja, lad os komme i gang. Okay, første det er... Den ser nem ud. Nej. Den kan vi nemme. Er det firkant? Ja. Er du klar? Har du mig? Det ser meget forkert ud herfra. Hvor ser du bare klar? Okay, så lige min bolle her. Er du klar? Du skal først sætte dine hænder ned. Bagefter. Ja. Jeg tror, jeg savler for dig. Okay. Ej, hvor er du klar. Er du klar? Ja. Er det rigtigt? Ja! Okay. Du kommer meget tættere på. Okay, hvordan skal jeg gøre det? Har du? Jeg har mit hold nu. Jeg stak et foran min mund. Okay. Skal jeg kigge? Ja, klar. Skal du ikke sige, at du var der? Miriam! Hvad? Så er jeg på de forkerte pladser! Nej, det er rigtigt! 1, 2, 3, nu! Og så hænderne op til. Ej! Det var mit bedre. go! Nå, den klarede vi jo fint. Næste, den sætter over. Den tror jeg lige, vi er nødt til at være sådan her til. Ja. Okay. Ja. Bare op med røven med. Okay. Hvor er det? Okay, er vi klar? Det er bare så smukt, ja. Så starter med at grine af mig. Okay, jeg stopper bare. Ellers så bytter vi. Okay, vi lader være med at bytte. Nå, jeg skal gøre det. Okay. Yes. Den klarer vi jo rigtig fint. Nej, så skal vi først gøre det omvendt. Okay. Vi skal tætte ud. Skal jeg stå den her vej og gøre det? Nej, så kan jeg gøre det, vel? Det er ligesom derpå, ikke? Nå. Okay. Men skal man vende i? Ja, det skal jeg. Jeg er klar! Nej, det skal Jeg er klar! det skal være spids. Den anden, den kan vi godt finde ud af. Okay. Okay, op og stå. Op og stå. Den er pisse nem. Okay. Er du klar? Ja. Og det er skidestærkt. Okay, måske ikke lige så nemt, som jeg havde troet. Op igen. Ja, fordi man glider på tæp. Det ser vel meget fint ud. Okay, vi skal ned sådan der, og jeg står bare sådan der. Okay. Okay, prøv det. Okay, det var det her. Den klarede vi af meget. Ja, ja. Der skal vi til den sidste og absolut sværeste. Ja. Det kræver meget specifik træning, det her. Og man skal være
Kom op. Så er vi færdige! Okay. Hvis I er med, husk at fortælle det til jeres venner, at vi laver videoer og sådan noget, fordi det kunne virkelig meget hjælpe. Og like og kommentere, hvis I har lyst til det. Okay, tak fordi I så med.